Vi har gået i 2 timer og plukket kantareller. Nu skal vi se, hvor mange der er i. Eller hvor meget den vejer. Hvor mange er der der? Wow, det er højt. 596 gram. Tager du den pose? Ja. Så skal vi lige... Du skal lige slippe. Du skal lige slippe på den. Der er 590 gram. Excellent. Nu er det tid til den her. Den, der var mest, er sikkert den med den, der... Slippe. Slip posen. Og 521 gram. Det er cirka 1,5 kilo. Okay. Du er i gang med at lave noget, du. Du skal tømme nogle af dem ud her, og så skal du til at skære dem. Ja, så skal de renses, ikke også? Ja. Du tager kun det, der gang. Ellers virker det uoverskueligt. Så tager du kniven og begynder at skære. Og så lægger du starter med den her store fire. Ja. Det er ikke den største. Det er ikke den største. Altså, det er lidt for meget, du skærer af, men det er okay. Det er ikke vores største fyre. Hvor skal jeg bare men så lægger jeg, det er fint. Så rykker jeg så lige. børster du? Nej, jeg venter lige. Jeg vil gerne lige have lov at drikke noget, inden jeg går i gang. Er det okay? Ja. Måske nok.